Nu vil jeg så demonstrere, hvordan at man gør med nyere Outlook, ved at man udveksler certifikater. For metoden med at bruge sådan en NemID-certifikat adressebog eller hente det offentligt virker ikke. Så nu skal jeg kommunikere med denne her mailadresse med sikker mail. Først sikrer jeg mig lige, at jeg ikke har adressen allerede i min adressebog. Sådan der. Det har jeg ikke. Så jeg laver en ny mail til modtageren. Sender fra den mailadresse, som jeg har mit certifikat på. Det er, hvis man har flere konti i samme mailprogram. Og jeg skal sende til denne her. Jeg skal have udvekslet signeret mail. Og der skal man så have en anden form for standardtekst. Og jeg har så lavet en her. Hvor jeg har skrevet, for at vi kan sende sikker mail krypteret til hinanden, skal vi først udveksle certifikater. Det gøres ved at sende en signeret mail og tilføje afsender til adressebogen. Gør sådan. Denne mail har jeg signeret. Højreklik på min afsender mailadresse og tilføje til dit adressekartotek. Send mig en mail, som er signeret, og jeg tilføjer dig til mit adressekartotek. Herefter kan vi sende krypterede mails til hinanden. Så det er altså en engangsting, man skal gøre, for at få etableret kontakten med sikker mail, få udvekslet krypteringsnøgler, få udvekslet certifikater. Og jeg signerer ved at gå herop og trykke signer. Og så sender jeg mailen. Og her skal man så skrive sit password til medarbejdersignatur. Og så sender modtageren. Og den er så sendt afsted til modtageren. På modtagers computer, og jeg har fået en mail her, om at jeg skal højreklikke på afsender og tilføje til adressekartoteket. Så jeg siger højreklikker og siger føj til kontakter i Outlook. Og så trykker jeg igennem. Nu har jeg fået certifikatet fra afsender. Nu skal jeg selv udsende mit certifikat. Og det kan jeg sådan set gøre ved at svare på den her mail. Således. Og jeg går i indstillinger og vælger signere. Den vælger automatisk signere, for jeg svarer på en signeret mail. Og jeg skriver mit password. Og så sætter modtage. Således. Nu er vi klar til at kunne sende krypteret med hinanden.
Så nu kan jeg lave en ny mail til asker@plastikkirurgi-glostrup. Her er en tekst, kryptering, det er bare en test. Og jeg vælger så indstillinger, kryptere og signere, og sender den. Password til NemID. Og sender modtage. Nu er vi så igen på den oprindelige afsenders computer, og jeg har så fået en krypteret mail. For overhovedet at lukke den op, vil jeg bede om mit password til NemID. Og teksten er så blevet dekrypteret. Nu kan jeg kommunikere med denne her afsender krypteret fremover, og skal ikke gøre det her mere. Det er en indgangsting. Og hvis man sender krypteret til en anden, så skal man sådan set bare besvare, for eksempel. Og hvis jeg nu trykker send, så vil det automatisk blive krypteret, fordi jeg svarer på en krypteret mail. Man kan se det ved, at man trykker på indstillinger, så kan man se, at der allerede er slået på, at den skal krypteres og signeres. Så jeg trykker sådan set bare send. Og den er så sendt. Således gør man med nyere versioner af Outlook. En smule bøvlet, men det er nødvendigt på den her måde, indtil Nets kommer op med en opdatering. Så det kører ordentligt sammen. Så nu har vi sådan set været alle punkterne igennem med NemID-certifikat på Outlook. Både en ældre version og en nyere version. Tak for det.